Ja, hej derude. Jeg skulle lige vise en video om min fyrværkeri. Jeg starter bare lige med, hvad jeg har i den her pose. Og jeg har lige fået en video af, og den kommer nok ind først før den her. Men de kommer nok ind her snart. Jeg ved ikke. Jeg har købt 2 poser crankballs. En masse af dem har jeg fyret. Eller jeg fyrede nok 4 af her for lidt tid siden. Jeg kan ikke lige huske det. Så jeg har købt nogle heksehyl. Ja. Hyldene i år er meget små, vil jeg sige. Der er 0,7 gram i hver, det vil sige 35 gram per pakke. Det står også her. Jeg forstår ikke helt, hvorfor de sætter det ned hele tiden. Og man skal gå 8 meter væk fra et heksehyl, det forstår jeg heller ikke. Men i hvert fald, de pænder sidste år, de giver ikke de der grimme knister, som vi gjorde sidste år. Så jeg kan sige, Kinas sortiment. Der har jeg lige skudt rummelys af fra. Der er nogle meget små raketter her. Lidt større raketter her. Nogle, hvad fanden er det her egentlig? Det er en fontæne, den her. Nu dækker jeg for lyset. En OK størrelse fontæne. Den er ikke stor, den her lille. Så er en større fontæne her. Det er som sagt fra Kinas sortiment. Der står krysantemum på, men jeg tror ikke helt rigtigt på det. Så er der 2 romerlys tilbage. Jeg skal lidt af dem af. Der får 3 med i det her sortiment. Så er der nogle hvad? Fontæner her. Jeg ved sgu ikke helt. Jeg tror bare det er de store der i røret. Bare inde i en sådan pap fucker her. Dem er der 3 af. Så har jeg købt noget. Ja, en hulraket. Det er de lige før nytår. Men hulraketten gemmer jeg nok til nytår, fordi de er pænt dyre. Magter ikke at købe så mange af dem. Prøv, den stiller vi lige, eller fuck sted her. Stiller vi der. Super. Kongen Fischer sortiment, det har jeg åbnet nu, men det kan jeg sgu lige gøre, så I kan se det. Hvad der er i det i år, jeg synes det er meget småt egentlig. Prøv at jeg lægger. Det her skal jeg nok klippe ud. Nå, så kommer vi her til det her Kinas sortiment. Jeg vil lige sætte mig her, så I kan se det. Der er et Dallas batteri med. Godt batteri for pengene, vil jeg sige. Nu vender jeg selvfølgelig lidt hovedet, hvor han tøjs. Nå. Så er der 2 rabatbomberøkker. Hov, det er helt fugtigt, mand. Så er der en Sebo fontæne, tror jeg der. Og en Davao fontæne. Og en med en lille fontæne. Og så en stor badon fontæne. Så er der 2 desinraketter. Og nogle andre 2 forskellige buleraketter. Et Dakar-bomberør, dem kan jeg sgu ikke lide. De giver et ordentligt skrald, men der sker ikke så meget. Det var ligesom et romerlys nærmest. Nu skal vi lige se her. Okay. Så den her, det er en Warszawa, tror jeg. Den der, det er en Warszawa-raket. 2 desin. Køb desin og køb Athen-raketter, de er også rigtig flotte. Jeg har en desin, en Athen-raket tilbage fra sidste år. Og 5 eller 8 bomberør, kan jeg ikke huske. Så har jeg en ret random raket her. Og ja, det var sådan egentlig det, jeg har her for. Jeg ved ikke, om der ligger noget under det pap, det tror jeg ikke. Nej, det er bare pinden. Ligger den ned under? Nej, det gør der ikke. Super.
ja, det var det for i dag. For den her gang. Vi ses YouTube.